Hej med jer. Velkommen til den her video. I dag der vil jeg unboxe den her Capture Camera Clip fra Peak Design. Det er deres tredje version. Det er en, jeg har ønsket mig i julegave og været så heldig at få. Så jeg vil lige lave en lille unboxing af den. Det er noget af det, der er fedt lige ved kassen her, er, at man kan se den. Og sådan lige se, om det er noget. Inden man får den rigtig pakket ud, men jeg ved, det er noget, så lad os få åbnet kassen. Peak Design laver nogle rigtig fede produkter, efter min mening. Jeg har i forvejen en af deres kamera-remme, som jeg fik i fødselsdagsgave. Derigennem har jeg fundet ud af, at det er rigtig fine produkter. Og noget af det, som også er lidt fedt her, det er, at der altid følger sådan en lille pose med tilbehør i. Den ligger vi lige til side til at starte med. Så ser vi lige, om vi kan komme ind til selve klippen her. De har selvfølgelig brugsanvisninger på pakken her til, hvordan man bruger den og sætter den på forskellige muligheder. De fortæller om, hvordan det passer godt til deres tasker og andre former for tilbehør, at det hele passer sammen. Og det er jo så også noget af det, der er fedt ved Peak Design, er at det passer sammen alt sammen. Og jeg synes, de laver produkter af rigtig høj kvalitet, hvilket jeg synes er rigtig fedt. Og det er jo også en af grundene til, at jeg bestemt støtter deres produkt. De er også meget miljøbevidste. Hvilket også vil ses i deres materialevalg også. Aluminium og så videre er jo helt sikkert materialer, som er meget holdbare, som holder længe. Derfor er ikke noget, man skal være bekymret for. Men her er den. Kamera-klippen. Det er en lille sag, man kan åbne den her. Jeg skal se, om jeg fik det gjort. Og så sætte den om sin kamerarem eller sit bælte. Stroppen på ens rygsæk eller om ens bælte. Og så følger der den her lille fine plade med, som er selvfølgelig til kameraet. Og det den så kan, det er, at den lige kan slide ind i her. Sådan. Og så sidder den fast der, så kan man have kameraet på sig, altså uden at man behøver at bære den i hånden eller bære den om remmen i nakken, så kan man have den siddende på sin taske, mens man er ude at gå for at komme derhen, hvor man nu skal tage billeder. Så jeg er meget spændt på at prøve. Det var bare lige en lille unboxing af den. Jeg vil lave et review senere, og jeg håber, I vil se med der. Endelig subscribe, hvis I kunne lide videoen, eller hvis I vil se mere. Like, hvis I kunne lide videoen. Og tryk på den lille klokke, hvis I vil have notifikationer om hvornår der kommer videoer, så I eventuelt kan se reviewet. Og så ses vi bare i den næste video. Hej!